Ik ben Hensie, zei je. Reaction. You want to film the reaction? ASMR. And then me. Yeah. Open it. So, let her open, kid. 10. Oh, take it. Take it. Oh, come on. Ready? Ready. Ja. Kunne du godt finde dig sådan en? Okay. Jeg vil sige, du har din egen telefon. iPhone 12. Det vil jeg da være. Jeg er glad for det. Jeg er meget glad. Værsgo. Hvad siger det så? Jeg har din egen telefon. Okay. Ja. Det er den værste reaktion ever. Det er Miriam. Ja, jeg forventede ikke andet. Jeg vil gerne have en kapitel. Jeg har din egen telefon.